Sund bevægelse for sund vægt er et erhvervsfyrtårnsprojekt. Det handler om at udvikle nogle algoritmer og en app, som kan være med til at forebygge overvægt og type 2 diabetes. Helt konkret i projektet har vi sat sensorer på 2.000-3.000 personer. De data, vi indsamler, kan vi så bruge til at se på fysisk aktivitet. Det her bliver så ligesom sat sammen med de data, vi har på kost, til så konkret at sige, hvad er din risiko for at udvikle diabetes og overvægt. Det er en god måde at få samlet så mange forskellige fagligheder, der interesserer sig for den samme problematik, synes jeg. Og så igen, som selvfølgelig for os er interessant, at få data koblet på det hele. Vi har det her enorme datasæt, og vi har rigtig mange data af meget, meget høj kvalitet. Og samtidig har vi de rigtige forskere med, som har de rigtige fagegenskaber, de rigtige kundskaber inden for det her område, til at kunne hjælpe os med at skabe den her løsning.